Mit navn det er Christine Holk, og det er mig, som ejer slottet her og driver det til hverdag. Og jeg har fået lov til at starte jeres dag her i dag med at byde jer velkommen og fortælle lidt om det gamle hus, som I besøger i dag. Så I får sådan lige en lille indledning til det slot, som I besøger. Se, Holkenhavn har ikke helt oprindeligt heddet Holkenhavn. Det hed nemlig helt til at starte med Ulfeldtsholm, fordi der var en mand, som hed Jakob Ulfeldt, som havde en mindre gård i en lille landsby tæt herpå, som hed Korsbølle. Og da det brænder, så havde han tjent en lille smule flere penge og kunne godt tænke sig at bygge en lidt større bygning. Og derfor så bliver det de første dele af huset bygget tilbage i 1589. Hovedbygningen, som I ankom igennem, og så fløjen, som vi sidder i dag. Og så den lille port, som I kom igennem, ind igennem til Slotsgården, det stod selv. Se, så sker der det, at han bliver forelsket i en kvinde, som hed Birgitte Brockenhus. Og hun var datter nede fra Egeskov Slot. Og da hendes far ligger for døden, og hun er enebarn, så har han et stort ønske om, at hun skal overtage, eller de skal overtage stedet. Og det gør de, og de flytter herfra, og så mageskiftede man det. Det hed det dengang. Og den kvinde, som køber det, hun er nok den, man sådan kender stedet bedst for. Hun hed Ellen Marsvin, og hvis I vender jer lige om, så vil I kunne se hende nede for endevæggen, hvor hun er ved siden af Christian den 4. Det skal jeg forklare jer, hvorfor lige om lidt. Se, Ellen Marsvin, hun var også enebarn. Og hendes far, da han dør, der efterlader han hende 18 godser, som bliver fordelt i Jylland og på Fyn. Og det gjorde hende til samtidens mest velhavende person. Og det udnyttede hun ved, at med hendes anden mand, som hed Ludvig Munk, og så kigger vi lige en gang op i loftet, for der kan man nemlig se, at der maler hun sit eget våbenskjold og hans våbenskjold med de 3 røde ringe. Og de får nemlig sammen en datter, som hed Kirsten Munk. Og nu er der i hvert fald nogle af jer, der kender Danmarks historie nok så godt, at I ved, at Kirsten Munk bliver jo gift med Christian den 4. Hun bliver aldrig hans dronning, for dengang havde I herrer jo det rigtig store privilegie, at I måtte gifte jer alle de gange, I havde lyst til. Og hvis man nu var konge, så på højre siden blev man dronning, og på venstre siden blev man hustru 1, 2, 3, 4 dernede af. Hun bliver nu hans første hustru på hans venstre side. Men selvom det var et arrangeret ægteskab, så kunne de altså godt lide hinanden. Det kunne man også se. For ud af de 32 ægtebørn, Christian den 4 efterlader os, så er de 12 sammen, eller de 14, sammen med hende. Og de får nok også, at hun har været meget produktiv, må man sige. Se, det barn, som man nok også allerbedst kender Christian den 4 fra, får han også sammen med Kirsten Munk, nemlig Leonora Christine. Og Leonora Christine, hun var jo en kongedatter, og hun var også Ellen Marsvins yndlingsbarnebarn. Så på det tidspunkt, der havde man sådan en regel om, at når man var kongedatter, så når man blev 12 år, så var man giftemoden. Så skulle man altså gifte sig, og man kiggede rundt, og så sagde man, man kunne godt tænke sig, at hun blev gift med Corfitz Ulfeldt. Han var rigskansler, kongens betroede, og det der så sker, det er jo, som de fleste nok ved, at de her 2 mennesker bliver gift, og de begår landsforræderi mod kongen. Og derfor så konfiskerer man faktisk slottet her, fordi Ellen Marsvin, hun giver stedet til Leonora Christine ved hendes død. Og i og med, at hun nu var landsforræder, så konfiskerer den nye konge stedet. I 10 år kommer det så igen til at have nye ejere. Jeg skal måske lige sige, at da Ellen Marsvin ejer stedet, der kommer det til at se ud, som man kender det i dag. Hun bygger det til det her 4-længede kompleks, og hun rejser ikke mindre end 8 kobberspirer her på stedet, fordi kobber dengang, det var lige med prestige, og det ville hun rigtig gerne have. Men da det så er, at kongen kommer til at få det, så bliver det døbt om. Det kommer til at hedde Nygård, og det bliver sådan en noget anden bygning at se på, for man piller faktisk alle spirene af, og man kalker det gult. Man vil ligesom gerne viske alle fortidens synder væk, så det får sådan en helt ny, udtryk her. I 10 år er det kongeejet, og derefter så kommer det i min families eje i 1672, for min første forfar, han var kommandant op på Kronborg Slot, og for god tro tjeneste i svenskerkrigene bliver han så givet huset her, og min familie bliver adlet. Og sådan har det så gået. I skal nok slippe for at høre om hele min familie, for vi har jo været her i rigtig mange år. Jeg er 14. slægtsled her på stedet, og jeg er den første kvinde, der har fået lov at arve det. Det var rigtig vigtigt, at man fik sønner. Og når I lidt senere i dag skal ned og besøge vores dansesal, så skal I bemærke, at på et af malerierne dernede, der har I en Ejlerholk. Han gjorde sig rigtig umage. Han får 13 piger, og så kom der 2 drenge. Og de døde vuggedøden. Så måtte han på den igen og få yderligere 2 piger, og så kom sønnen Christian, som så fik Holkenhavn. Så de var mine forældre, altså trods alt ikke. De fik mig, og så kom der endnu en pige 8 år senere. De havde rimelig svært ved at få børn.
Så han måtte tage til takke med en pige, og det var han nu ikke helt tilfreds med, fordi piger kunne ikke finde ud af at drive landbrug. Så han mente, det var en god løbebane for mig at blive jurist, og det troede jeg skulle være i rigtig mange år. Men skæbnen ville bare desværre, at begge mine forældre døde rigtig, rigtig tidligt. Så da jeg var 24, så kom jeg faktisk til sådan, jeg arvede det, da jeg var 16, for der døde min far sådan teknisk, men der var jeg jo ikke myndig. Og så havde han lavet sådan en lille krølle, fordi han havde i sit testamente skrevet, at når jeg blev 25, så kunne jeg overtage driften, og var 28, så skulle jeg. Og så var min fremtid jo ligesom besejlet. Og inden der havde han fortalt mig, at der var kun ligesom 3 uddannelser, man kunne læse. Enten skulle man være læge, økonom eller jurist. Så jeg blev selvfølgelig jurist. Altså, hvad far siger, gør man jo som pige, ikke? Og så, så ville skæbnen desværre, at min mor, hun drev jo stedet her for mig. Og hun døde så også alt for tidligt. Og egentlig ikke så meget for at komme hjem til Høgenhavn. Jo, selvfølgelig også for det. Men egentlig allermest i første omgang for at komme hjem til min søster, som jo kun var 16 år og forældreløs, tog jeg her tilbage til Fyn. Og så kunne jeg jo godt se, at huset her, det havde været min farmor og farfars sommerresident. Og det var det fordi, at min farfars mor, nu begynder det at blive rigtig kompliceret, men min farfars mor, da hun giftede sig med min oldefar, så havde hun 2 godser på Sjælland, som hedder Bavelse og Nisbeholm, og de blev bragt ind i familien. Og derfor så bosatte man sig i næsten 100 år på den anden side af bæltet, fordi dengang der sejlede man jo til Fyn. Og det gjorde man, fordi at drengene, der skulle have stedet her, de skulle helst gå på Herlufholm Kostskole, og det var jo en drengeskole. Så der startede man, når man var 5 år gammel, og så for at være lidt tættere på skolen, så bosatte man sig der. Og så også fordi, at der har været en lang tradition for, at både min oldefar og min bedstefar og min far har været kammerherre for dronning Margrethe, og derfor havde de rigtig mange pligter i København. Så det gjorde man. Men det gjorde bare også, at huset her, det havde ikke rigtig sådan været brugt i 100 år. Og i de små 100 år, der var gået, der havde man jo fået noget så dejligt som varme og elektricitet. Så da jeg overtog stedet, så var det sådan fuldstændig, hvad skal man sige, forfra. Fordi at man havde simpelthen ladet det stå og sove i 100 år. Sådan lidt at vægte som et Tornerose-slot, det skal jeg sandelig love for. Det har taget os 12 år at få huset til at se ud, sådan som det ser ud i dag. Så jeg håber, I synes, det har blevet pænt. Det har kostet et kæmpestort millionbeløb at få det til at se sådan ud. Så jeg håber, I vil nyde det, når I nu går rundt. Hele min barndom var det nemlig faktisk sådan, at huset her, det var sådan et hus, når man besøgte det, så havde man flyverdragt på hertil, og alle møbler stod med hvide klæder her. Så jeg synes, det er så dejligt, når det er, at vi i dag, virkelig i dag, kan fylde alle rum her på slottet, og der er liv og glade dage. Så jeg håber, I vil nyde jeres ophold her, og jeg siger tusind tak, fordi I vil komme på besøg her hos os. Velkommen hertil.